50 milliarder kroner. Det er mere, end vi bruger på det samlede danske sundhedsvæsen. Det Danmark, jeg kender, det er bedre end det Danmark, jeg blev født ind i. I dag er bedre end i går, og hvis vi beslutter os for det, så kan i morgen blive endnu bedre. Hej, jeg hedder Ejhan Kilic. Jeg er 43 år, bor i Nordsjælland. Jeg stiller op for Moderaterne den 24. marts i Nordsjællands store kreds. Min mærkesager er udlændingepolitik, sundhed og ældrepleje. Jeg håber, I vil stemme på mig personligt den 24. marts. Ha' det godt. Statsministeren har besluttet at udskrive folketingsvalg. Det er hendes ret, og så er vi klar. Selvom vi sådan set gerne havde set, at Folketinget havde gjort sit arbejde færdigt frem til sommer. Vi mangler for eksempel at vedtage helt nye regler for international arbejdskraft, og det er vigtigt, fordi det er det, der har gjort Danmark rigt de seneste år. Og vi mangler at få vedtaget en værdighedsreform, som betyder, at de absolut mest udsatte i vores samfund bliver mødt i øjenhøjde. Så vi var gerne blevet i arbejdstøjet, men nu trækker vi valgtøjet på i stedet for. Ved sidste valg kom vi i Folketinget for første gang og brød op i blokpolitikken, udvirkede en regering hen over midten, som vi er stolte af at have været en del af, og som har opnået bemærkelsesværdige resultater. Derfor går Moderaterne til folketingsvalg med målet om at få et stærkt folkeligt mandat til fortsat at kunne være med i en regering hen over midten. Det har Danmark brug for. Vi samler, når andre splitter. Stem på Moderaterne. Vi skal lige have Lars med på. Lars, kan du høre os? Lars, kan Det du kan jeg høre godt, os? ja. Super. God aften, og hjertelig velkommen til Ja. God aften, og hjertelig velkommen til alle jer, der kigger med her på Facebook-siden. Mit navn er Ilham, og jeg er jeres vært i aften. Vi har en helt særlig udsendelse i aften, i aften, for vi besøger to stærke profiler til folketingsvalget. Vi siger goddag til Danmarks udenrigsminister og partileder for Moderaterne, Lars Løkke Rasmussen, og her ved siden af ham, vores lokale folketingskandidat i Nordsjælland, Ejhan Kilic, som stiller op for Moderaterne. Tusind tak, for jeg har tid til at være med her i aften. Vi skal have en god dialog, og jeg ser frem til det. Velkommen til Lars og Ejhan. Lars, hvordan går det? Der er 3 dage til valget. Hvordan står det til med valgkampen? Jeg synes, det går godt. Jeg forstår ikke helt, hvorfor mit billede ikke er på, fordi jeg har ellers tænkt mit kamera, men måske er det på grund af, at forbindelsen er lidt dårlig. Jeg sidder her i bilen på vej hjem fra et arrangement, op omkring Holbæk, hvor 250 mennesker var samlet her i aften. Jeg synes, der er god stemning, kæmpe engagement, når jeg kommer rundt. Jeg har forsøgt at gå mine 10.000 skridt hver dag for at holde mig sådan nogenlunde god form. Jeg har gået dem rundt omkring i landet med forskellige temaer. For et par dage siden var jeg hos Mulernes Legatskole i Odense, lige ved siden af Vollsmose, og gik med en masse gymnasieelever, som bor i det lokalområde. Både nogle, der har været danskere i mange generationer, og nogle, der har været det i få generationer. Det var en fantastisk oplevelse. Og jeg synes, at det slogan, vi har, vi samler, når andre splitter, det giver god mening. Både når man går der blandt danske unge, som har en anden etnisk baggrund, og som i øvrigt skulle fejre Eid samme dag, eller når man går og snakker med folk, som er interesseret i, hvad sker der nu med USA og Iran og angrebet mod Grønland, eller når man taler om dansk politik, hvor der jo også er en splittelse, hvor nogen synes, at vi bare skal beskatte de rige, så løser vi alle problemer, og andre synes, at vi skal sørge for, at der ikke kommer ny arbejdskraft til Danmark. Så det her slogan, vi har om, at vi er dem, der holder sammen på tingene, det synes jeg giver god mening. Jeg synes, der er god stemning. Men valgkampen er jo ikke slut endnu. Det er jo først på tirsdag, så det handler jo om at give den fuld energi frem til det sidste. Super. Lars, kan du acceptere vores anmodning om at skifte kameraet? Vi har lige sendt en anmodning. Det har jeg faktisk prøvet at gøre 2 gange. Okay.
Kan du prøve at slukke og tænde for dem igen? Jeg har også prøvet. Accept. Jeg ved simpelthen ikke, hvad der sker. Jeg tror, kan du prøve at gå ud og komme ind igen i live-udsendelsen? Ja, jeg kan lige prøve at gå helt ud, ikke? Og komme hjem igen. Kom ind igen, ja, præcis. Ja. Ayhan, hvordan går det med valgkampen? Jamen, jeg vil starte med at sige glædeligt til alle, som afholder. Jeg synes, det går rigtig godt. Jeg taler med mange vælgere, og jeg synes, der er positiv stemning over det hele. Og de vælgere, som jeg snakker med, folk er virkelig trætte af blokpolitik. Folk vil have noget, som de kan holde sig til. Folk er trætte af tomme løfter. Folk vil have noget, som de kan bruge til fremtiden. En bedre fremtid med noget, der bliver holdt. Jamen, så lidt Lars, jeg kommer igen. Ja, super, nu virker det. Det var godt. Det var godt. Lars, jeg har spurgt det samme spørgsmål til Ayhan, hvordan det går med valgkampen der. Nu røg Lars ud igen. Ja, Lars gik igen. Ja. Er det sådan, I vil sende en anmodning til Lars igen? Ja, jeg tror aldrig, han er i gang. Jeg tror, det er internettet, når han er ude og køre i bilen der. Ja. Ja, den hæpper bare ud. Ja, den er der nu. Jeg tror, det er, når man kører bil der, så er det forbindelsen væk her. Ja. Ja, Lars, lige et andet spørgsmål. Du lavede en video, som du lavede på de sociale medier omkring din skolekammerat, ved navn Ibrahim. Kan du lige fortælle lidt om historien? Lars, Der var en dårlig forbindelse. Du må lige prøve at spørge mig igen. Ja. Du lavede en video, som du lavede på de sociale medier omkring din skolekammerat ved navn Ibrahim. Kan du ikke lige fortælle lidt om historien om den? Okay. Det kan jeg godt. Kan I høre mig? Går jeg klart igennem? Jeg kan godt høre dig, ja. Okay. Ja, altså... Ibrahim var jo en dreng, der startede i min folkeskoleklasse, da jeg gik i 4. klasse. Det er selvfølgelig også mange år siden, fordi jeg er 61. Men når jeg nævner ham, så er det fordi, at da han startede i min folkeskole, og det har jo så været i midt-70'erne, der var haneste ikke etniske danske dreng på vores skole. Han var en tyrkisk dreng, der kom til Græsted, og der var kun ham. Han var absolut den eneste. Og det er jo tankevækkende, fordi jeg er godt nok blevet gammel, men så længe er det jo heller ikke siden, synes jeg. Og siden er Danmark jo blevet forandret. Dengang var det sådan eksotisk, at der var Ibrahim, ikke? Og siden er mange andre jo kommet til. Og jeg har selv den tilgang til livet, at vi er i 2026 med det Danmark, vi kender i dag, og med dem, der bor her. Og man får jo sådan en fornemmelse af, at nogen, for eksempel Dansk Folkeparti, jeg havde nær sagt, ville ønske, at Ibrahim aldrig var kommet, eller at man ligesom kunne have stoppet filmen, dengang han kom, og så have skåret de sidste 40 år ud af Danmarks historie, og så starte forfra igen. Og min tilgang er jo, at Danmark på mange måder jo selvfølgelig er et anderledes land, på grund af alt det, der er sket de sidste 40-50 år. Men Danmark er også et farverigt land, og vi skal passe på hinanden. Og vi er nødt til, at os, der bor her, vi har det skæbnesfællesskab, og der skal være plads til os alle. Og derfor bliver jeg selvfølgelig også bekymret, når man kan mærke i den her valgkamp, at udlændingepolitikkens grimme ansigt er ved at stikke sit fæs frem igen. Der er mange, der begynder at tale om, at vi skal ikke være så åbne for udenlandsk arbejdskraft. Der er mange, der taler om, at man skal gøre det endnu mere besværligt at blive dansk statsborger.
og det tror jeg ikke gør noget godt for os. Jeg synes, det fantastiske ved Danmark, det er, at vi har et stærkt sammenhold. Og jeg mener også, når man sammenligner os med andre lande i Europa, at så har vi relativt god styr på tingene. Også integrationen. Selvfølgelig er der nogle udfordringer, og folk, der ikke opfører sig ordentligt, dem skal man slå hårdt ned på. Det skal man jo gøre, uanset hvem de er, hvad de hedder, og bare for en religion, de har. Men vi er nødt til at have et åbent, tolerant samfund, hvor der er plads til alle. Og derfor er jeg faktisk også stolt af, at når man ser på partierne, der stiller op her på tirsdag, så er Moderaterne det parti, der forholdsmæssigt har flest kandidater, som har en anden etnisk baggrund end dansk. Altså vi har en meget divers liste, siger man med et pænt ord, ikke? Og ejeren er jo et eksempel på det her. Det synes jeg er en særlig styrke ved Moderaterne. Ja, men han er jo nyopstillet folketingskandidat for Moderaterne i Nordsjællands Storkreds. Hvordan har det været at få ham med på holdet? Jeg kan desværre ikke høre, hvad du siger. Han er jo nyopstillet folketingskandidat for Moderaterne i Nordsjællands Storkreds. Hvordan har det været at få ham med på holdet? Jamen, han er jo en frisk pust, og han er en entreprenant fyr. For at være helt ærlig, så kender jeg jo, nu kender jeg jo ejeren for Moderaterne, men før der kender jeg ham via min søn, som bor ganske tæt på der, hvor ejeren driver forretning. Og så har ejeren også en relation til nogle gode mennesker, jeg kender i min egen by. Jeg synes jo, det er en styrke, at vi har fået ham med, også som selvstændig. Fordi det skal jo ikke kun handle om etnicitet. Det skal jo også handle om, at uanset hvem vi er, os der bor i Danmark, og hvad vores baggrund er, så skal vi jo føre en politik, der gør Danmark rigere. Og der er det jo en kæmpe fordel, at vi får folk med, som også har erfaring fra at drive selvstændig virksomhed. Og det har han, og det er der jo mange af vores også nuværende folketingsmedlemmer, der har, og vores kandidater. Og vi har jo lagt vægt på at lave et parti, som ikke kun er for sådan nogle, hvad skal man sige det, altså professionelle politikere som mig selv. Jeg har været politiker i mange, mange år, men som også er for det, vi kalder hverdagens eksperter. Altså folk, der ikke har gået til politik i korte bukser, siden de var 12 år, men som har levet et rigtigt liv. Jeg er stolt af, at vi har folk, der er læger og sygeplejersker og skolelærer og arrangører og selv. Ja. Næste spørgsmål, Ejhan, hvordan er det at være med i Moderaterne? Jamen altså, det der er med mig og Moderaterne, jeg synes Moderaternes DNA og min DNA, det passer rigtig godt sammen. Moderaternes holdning til tingene er præcis sådan, som jeg vil have. Jeg tror, Lars taler også. Han er muttet. Okay. Yes. Min DNA og Moderaternes DNA, det er det samme. Og så derfor var det ikke en svær beslutning for mig at være en del af Moderaterne. Og Moderaternes måde at kigge tingene på, og det, der fungerer i praksis og ikke i teori, det var sådan nogle ting, som jeg er vild med, og jeg synes, det kan jeg også mærke og føle, siden jeg er startet på valgkampagnen. Det har vælgerne taget rigtig godt imod. Så jeg er rigtig glad for, at jeg er en del af Moderaterne, og en leder som Lars på fronten. Det gør kun mig stærkere. Ja. Lars, Moderaternes slogan i den valgkampagne er, at vi samler, når andre splitter. Hvad er det helt præcis, du mener med det? Jeg var jo allerede inde på det før. Altså, der er jo for eksempel ultra-højrefløj, som gerne vil splitte os alle sammen ad mellem dem, der har været danske i mange generationer, og dem, der har været det i færre generationer. Det er et eksempel på nogen, der gerne vil splitte. Så er der også alt det her mellem land og by, altså mellem København og Jylland. Der er også mange, der forsøger at splitte mellem generationerne. Og der tænker vi er et lille land. Vi er kun 6 millioner mennesker i en verden med 8 milliarder. Vi er nødt til at holde sammen. Og så store forskelle er der altså ikke mellem os. Og så er der jo helt den der splittelse udefra,
hvor der er nogen, der forsøger at splitte det hele ad, blandt andet den amerikanske præsident, men jo altså også den russiske diktator, præsident Putin, som fører krig ind i Ukraine. Så vi lever jo der er præget af splittelse og opbrud, og den mest usikre tid, der har været, mens jeg har været i live. Og der har Danmark jo ikke brug for, at vi bekriger hinanden, der har vi brug for, at vi samarbejder. Og vi lavede jo Moderaterne, fordi vi gerne ville holde de yderste yderfløje, altså både den yderste venstrefløj og den yderste højrefløj, lidt stangen, og for at, hvad skal man kalde det, flere partier, der tænker sådan lidt bredere, balanceret, de tog et fælles ansvar. Det vil lykkes med at lave den her regering. Nu kan man se i valgkampen, at både Mette Frederiksen og Troels Lund Poulsen, de spurgte sådan til det røde og det sorte hjørneflag. Og der er vores opgave at blive stående på midten, for det er jo der, bolden skal spidse, ikke? Så vi vil gerne være den, der samler, der forsøger lige det hele ad. Ayhan, kan du også sige noget om det? Jamen altså, det er jo det, vi vil. Altså, vi vil jo gerne Danmark det bedste. Og når man er, som Moderaterne er, det er også det, jeg brænder allermest for, at vi samler hele Danmark. Hvis vi kigger tilbage på det nærmeste stykke tid, hvor vi virkelig har haft fællesskabet på den højeste niveau, det var der, hvor Christian Eriksen han faldt om. Der synes jeg, vi havde virkelig en sammenhold. Og sidst, der var det så med Grønland-problemet. Der var der virkelig også sammenhold i Danmark. Og der er der endnu et eksempel på, hvor vigtigt det er, at man mødes i midten, som Moderaterne gør, som vi gør. Jamen, der har vi jo haft Lars på banen igen. Lars, hvilken Danmark får man, når man stemmer på Moderaterne? Ayhan, eller... Ayhan, Nu er der klumper i strømmen igen. ja. Lars, Jeg synes, vi kan tage en afslutningsspørgsmål, så jeg tror, Lars han er på farten. Ja. Lars og Ayhan, har I noget sidste ord til vælgerne derude? At sige til vælgerne derude. Noget at sige til vælgerne derude? Ja. Noget sidste ord? Der er valg her Ja, jeg vil sige, at Har du noget sidste ord, du vil sige til? Ja, jeg vil sige, altså alle valg er jo vigtige. Sådan er det i demokrati. Men jeg tror, at det valg, vi har på tirsdag, det er særlig vigtigt, fordi vi lever i en ny og krig i Ukraine, tror med 12 mure. Nu har vi en krig i Iran, som tror, den skal slutte, som risikerer at skabe en helt ny energikrise, som hvis den kommer, betyder, at vi får inflation og fødevareprisstigninger og globale verdenshandel kommer i bakgear. Og der skal vi altså passe på det her lille land, som er et ret fantastisk sted. Og der har vi jo altså ikke brug for, synes jeg, at vi får noget, der er meget, meget rødt, som slet ikke tænker på, at vi også skal vækste vores økonomi og sørge for, at vores erhvervsliv trives, for at have råd til at drive et velfærdssamfund. Men vi har heller ikke brug for noget, der bliver meget sort, som lukker Danmark af fra omverdenen, som positivt syn på udenlandsk arbejdskraft, som vil sås mellem de mennesker, der er i Danmark. Og derfor har vi brug for, at vi samler Danmark. Og der er jo kun ét parti, der kan gøre det, og det er Moderaterne. Hvis der kommer et rødt flertal, så vælger Mette Frederiksen at bruge det. Og hvis der kommer et sort flertal til højre, så vores opgave med tilstrækkeligt mange mandater, det afgør vælgerne jo i Nordsjælland, hvor man udover også kan stemme på en person. Meget velkommen. Vi er stærkt folketingsgruppe, sådan at vi kan øjne væk, og så for at Danmark får ledes fra midten, tjener os bedst. Det er kun 2 måneder siden, at vi stod over i Washington til et møde for at afværge et angreb i virkeligheden på vores rigsfællesskab. Den krise er ikke gået over, og derfor er det vigtigt, at vi holder fast i et stærkt sammenhold, og det er Moderaterne en garanti for.
Ayhan, hvad er dine sidste ord til vælgerne derude? Jamen, jeg vil gerne opfordre alle til at bruge deres stemme for at få indflydelse på demokrati. Og jeg vil blive ekstra glad. Alle dem, som der bor i Nordsjælland, bruger deres personlige stemme på mig og på Moderaterne. Og verden er i en situation, som virkelig har brug for Moderaterne i midten af politikken. Så jeg håber, at de vil stemme på mig personligt og Moderaterne. Og endnu en gang tak til Lars for at deltage i vores livestream her. Super. Yes, tak for det. Jeg vil gerne sige tak til jer begge for deres deltagelse, og jeg vil sige tusind tak for det, I gerne vil have brugt jeres tid på at være med i vores Facebook-side. Og så vil jeg meget gerne opfordre vores alle til at stemme den 24. marts og vise støtten til Ayhan og Moderaterne. Tak. Lars, tak. Tak.